smadrer foran alle jer gode kollegaer. Det var vildt. Der var en sang fra Ditte Louise, Sut min klit, som var, som var nomineret. Og det gør vi, det bare mig, der er blevet gammel. Men det er sjældent, at der er nogen, der på den måde giver en hyldest til Robbie Amile. Det synes jeg er utrolig, utrolig stærkt. Sut min klit. Men det vandt desværre ikke. Men tillykke til Madison. Om køn? Hvad? Kan jeg ikke lave sjov med andet end køn? Det skal jeg lige høre. Hvad fanden? Jamen, vi skal simpelthen... Så for satan også. Endelig en. Nu har vi endelig noget... Endelig noget konflikt. Endelig sådan der. Og I sidder for hvad? Undskyld, hvad hedder du? Nicoline, det er mig, der har lavet Sut min klit. Det er dig, der har lavet Sut din... Sagde du klint nu, eller hvad? Sut min klit. Okay, og ikke klint. Nej, er du... Det er jo en lorte situation. Come on, det er 2019, ikke? Du får det til at lyde, som om vi er 1920. Det eneste, du laver sjov med, det køn. Nå. Maskulin og feminin er bare yin og yang inde i os alle. Sådan der. Okay, fint nok. Jeg kan se, der sidder nogle ældre herrer her og tænker, det er sgu egentlig meget rart. Det er første gang, jeg har været ude i 15 år. Det er det frækkeste, jeg nogensinde har hørt i aften. Jeg har taget en missekat på... Har du taget en... Hvad er dit emblem der? Det er jungledyret Hugo. Jungledyret Hugo, som jo var meget populært for en 25-30 år siden. Det er den stil, ja. Er det fordi, der stadigvæk er salgsmæssigt for videospil, der er ved at udgå? Nej, det er fordi, der ikke er nogen pins lavet af Ternet Ninja. Ellers vil jeg selvfølgelig have haft. Okay. Det er super. Jeg prøver at gå videre. Nicoline, det var ærgerligt, du ikke fik prisen. Og selvfølgelig ærgerligt for Ditte og Louise og sådan noget der. Der bliver jo lidt dårlig stemning nogle gange, ikke? Og sådan er det jo sådan en aften her. For fanden, der bliver jo lidt dårlig stemning. Men... Der er ikke dårlig stemning. Nej. Jeg har det fint. Jeg hygger mig gevaldigt. Der er dejlig stemning. Paprika Steen sidder. Du er fuld af overskud. Det er dejligt at høre. Det er også nødvendigt, tror jeg, når jeg kommer til din kategori om lidt. Nej, jeg driller bare for fanden. Årets engelsksprogede film